Heldigvis så er der også nogle danske artister, som vi husker rigtig godt, og nu har vi fået besøg. Velkommen til, Liga. Tak skal du have. Var det dejligt, ja. Var det dejligt at få lov til at være. Ja. Jeres år 2013, det har været rimelig vildt. Det var ret fedt. Yes. Mm. Hvad er det fedeste, I husker? Det fedeste, allerfedeste? Men det er også nok alle de steder, vi har været. Altså alle de steder i Danmark, vi har besøgt, ja. Som vi aldrig har været i. Tønder og... Så vi kommer ude på København for en gang skyld. Ja, i Jylland, helt Jylland. Ja, ja. I er også gået på platin med jeres seneste single. Ja. Yes. Og det var jo altså et nummer. Ja, stort tillykke. Det er flot. Det var en af de ting, som også må have været store for jer her i år. Kæmpe stort. Jamen, det skal ikke være nogen hemmelighed. Sej, fra vi hørte Skylder der ikke noget mere. Ja. Første gang. Jeppe og jeg, der var vi overbeviste om, at det her det skulle nok blive kæmpe. Det var vi også. Fantastisk. Hvis vi nu skal kigge lidt frem, så venter 2014 jo altså lige rundt om hjørnet. Hvad har I lagt i ovnen til næste år? Album. Ja, album, en lille ny single, nogle flere videoer og lidt mere god musik. Og meget mere live optræden. Ja. Yeah. Måske et par festivaler, ikke? Ja, et par festivaler. Kan jeg afsløre noget? Det var en meget sjov historie, faktisk. Kom med den. Vi var ude at køre i det var fredags. Hvor vi kørte til, hvor skulle vi hen? Vi skulle til Viborg og spille. Og så kørte vi forbi Vi. Mm. Og så, der var ikke så meget der, det er jo same road as usual. Og så kommer vi forbi skiltet, hvor der står Vi Festival, bla bla bla, og så LOC, og hvem var det mere? Et eller andet. Nummer. Og så stod der Liga. Eller sådan noget. Og så sådan, wow. For, og vi vidste ikke. Vi vidste ikke engang, at vi skulle spille. Ja. Og så sagde, det var sgu meget fedt. Okay. Så blev det en rigtig god fredag. Så Vi Festivalen blandt andet. Ja. Ej, det er faktisk en fantastisk ja, og Silkeborg mega, mega fedt. Ja. Silkeborg Festival, også med LOC og Uli nummer og sådan. Boom. Fint selskab. Så der er... De andre er kommet i. Ja, lige præcis. Ja. Find der nogen, der ikke fortæller det. Det er bare sådan noget, vi er på plakaten. Og det kan man også sige. Shit, det er i morgen. Det er gået så hurtigt i hele det her år, at Så sker der bare sådan nogle ting, så lige pludselig, altså så får man det ikke at vide. Det kan godt være, det er blevet sagt til os på et tidspunkt, men godt, at vi ikke lige hørte efter der. Og så fandt vi så ud af det på den sjove måde der, ikke? Når man kører forbi det. Så tænkte, det er alt, hvad vi har opnået lige nu. Ja. Du, vi står på samme scene, i der LOC for eksempel. Og andre store artister, Rasmus Seebach, der er til Vild Med Dans og sådan noget. Spillede vi... Ja, i Vega, hvor vi stod med Rasmus Seebach og alle de andre store danske artister lige nu. Du ved, det er sådan... deres kollegaer lige pludselig. Ja, det er altså meget flet udstået. Det er også der sidder der backstage, og så kommer den ene, Nick og Jay og Rasmus Seebach, og man snakker, og man sidder og sådan, hej, jeg skal act cool, ikke også? Lad mig starstruck. Det er nytårsaften. Der er ikke mange timer til, at champagnepopperne de springer, og vi skal skyde raketter i alt muligt. Ja, hvordan er det? Skal vi ikke lige... Skal vi have en bordbombe? Skal vi det? Ja. Okay. Vil du ikke have den tvivlsomme ære? Nej, eller hvad? Ja, I helvede. Der er raketterne bag mig. Det er damerne. Det er damerne først. Du skal bare tænde den. Vent lige. Bare tænd. Og så hold dig for øjnene bagefter. På mig på sikkerhedsbrillerne. Ja. I må ikke kigge direkte ned i bordbomben, du har jeg engang fået at vide. Nej! Stærk! Jeg tror, det er mere kraftigt, men det var... Ja, hvad skal I lave til nytår? Hold en nytår sammen. Gør man det som band? Gør man det? Det kunne man godt, ikke? Vi er ikke allerede trætte hinanden. Er det ikke det, vi er ude i? Jo, vi skal ud og spille. Ja, vi skal så. I skal på arbejde? Yes. Arbejde. Vi skal feste, vi skal ikke arbejde. Vi skal ud og feste med en masse dejlige mennesker, ikke? Yes. Det er det, vi skal. Hvordan spise foregår det? Jamen, vi kombinerer de to ting. Fest og optræde, det er jo... Er det ikke altid en fest til en liga-koncert? Lige præcis. Jo, det at optræde er en fest for os. Mm. Er der noget, I skal gøre for, at det ligesom bliver et ordentligt nytårsaften? Er det sådan noget med at hoppe ned fra en stol kl. 12 og drikke mindst en liter champagne, eller hvad skal man? Jeg har hoppet ned fra en stol, traditionelt. Ja. Mm. Og Ian har en liter champagne, ikke? Hvad med nytårsforsæt? Har I sådan nogen? Ja, det er sådan en tradition, men vi holder dem jo. Nej, vel? Det er bare en tradition, at man gør det, men det er også en tradition, man ikke overholder dem. Lav en masse, og så overholder dem ikke. Går der en måned, så er man i gang igen. Ja. Hvad er der på plakaten nu så, med hensyn til nytårsforsæt? Jamen, var det ikke nogen platin? Spis sundere.
Spisunder, den er jeg med på. Benzinflader og spisunder. Og så kun platinflader. Det er en god start. Det lyder da meget nemt at overholde det der, for jer altså. Så vil vi gerne have lov til at sige tak til jer, Lieke, fordi I gad at komme og snakke med Ines og jeg. Og rigtig godt nytår. Tusind tak. Pas på pølserne, ikke? Ja, det er pisfarligt derude. Pisfarligt. Det må du.